sidder Gert Metz, værts i den. Nogen kan helst se. Og hvis man tror, at det er en kadet, det kun er dem med blød hat, der kører i sådan en, så kan I fandme godt tro om igen, fordi den her, den kan godt komme ud over stemmerne. Det er støjnet, men den holder sig på banen.